Bibelen er ikke kedelig, hvis du bruger tid på den, går i dybden med den, beskæftiger dig med den, så bliver det en fantastisk spændende bog. Men nogle gange har man brug for nogle remedier eller nogle hjælpemidler til at nå dertil, og til at få det hele med. Jeg hedder Jakob Christensen. Jeg arbejder med markedsføring på internettet, hvor jeg hjælper kunder med at skabe succes online. Jeg synes selv, at Bibelen den er utrolig spændende. Jeg får rigtig meget ud af at læse min Bibel, og det giver rigtig meget ind til mit kristenliv, og jeg vil slet ikke kunne undvære den her bog ind i mit liv. Du får en masse råd til, hvordan du kan leve Gud nær, og hvordan du kan tjene ham ind i din dagligdag. Og så er der en masse fantastiske historier omkring folk, som har fået hjælp af Gud og fået vejledning af Gud, og hvordan han virker ind i menneskers liv. Jamen, der findes det her fantastiske mulighed for at få Bibelen som lydbog, hvor den er indspillet af faktisk kendte forfattere, der har indtalt Bibelen. Jamen, så har du mulighed for at høre Bibelen, hvis du eksempelvis er ordblind, eller hvis nu at du har langt på arbejde eller langt i skole, jamen, så har du mulighed for at tage Bibelen direkte i ørerne. Som det er nu, er det kun Nytestamentet, som er tilgængeligt, men det er også et rigtig, rigtig godt sted at starte. Man kan starte fra hvilket som helst evangelie. Der er mange, der starter med Markus. Markus han er meget kortfattet i sit evangelie, og gør det lidt mere direkte, bum, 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 sådan har sket det. Hvor at nogle af de andre, når du kommer og læser Johannes eller Lukas, jamen, de er meget mere beskrivende ind i det her. Tag et afsnit ad gangen, stille og roligt, forstå hvad du læser, læs det i tempo, som passer dig, så du ikke kører død i det den første dag eller efter en uge. Der er rigtig mange, som udgiver læseplaner. Det kan være Bibellæseringen, som har. Det kan være din kirke. Der findes også rigtig mange online værktøjer til det her. Apps til din mobiltelefon, som giver dig en læseplan for, hvad du skal læse hver dag. Og du kan gå ind og vælge, jeg vil læse hele Bibelen, eller jeg vil læse om et eller andet emne, eller noget andet. Og så får man simpelthen de bibeltekster, som egner sig til det. Vi må erkende, vi kan ikke forstå hele Bibelen, og det kommer vi nok aldrig til. Så derfor så skal vi hjælpe hinanden til at forstå den her bog. Nogle de brænder for bibellæsning, og vi vil gerne læse sammen med andre. Og så er det jo fedt at finde sådan en, hvis man har lidt svært ved det. Hvis du har svært ved at forstå den autoriserede Bibel, så Bibelen på hverdagsdansk kan være et rigtig, rigtig godt værktøj til dig. Jeg har været på højskole i 3 måneder og beskæftiget mig med Bibelen on location, hvor vi simpelthen tog ud de her steder, hvor at tingene foregik. Og så fik vi undervisning på stederne, så man simpelthen kunne sidde og læse sin Bibel, og så kunne man kigge ud over det her sted og forestille sig, hvordan det har set ud, da Jesus han var der. Og det vigtigste trick, som jeg kan give, når man er i gang med sin bibellæsning, for at holde ved det her, det er noget så lavpraktisk, som hvis du har sådan en bibel ligesom mig, med så et omslag på her. Det vigtigste, du kan gøre, lad være med at lyne den her lynlås. Lad den altid være åben. Og hvis du har mulighed for det, jamen så lad din bibel ligge åben på dit bord, så du altid ser og kan huske, hvor du er kommet til. Okay, jamen den er nemt.